Ja, han er nemlig rigtig dygtig. Kan du også selv tænde lys på? Nej. Det kan du da godt se. Og kan du godt det? Nej. Nå, det mindes jeg, så du kan. Mor siger, at det regner og peger ud af vinduet. Når det regner, hvad for noget tøj skal man så på? Regntøj. Det er rigtigt. Og kunne far ikke godt finde på at få sådan noget der? Ja. Spejlæg og pølse. Og nogle gange får mor yoghurt. Hvad får du, Karen? Jeg får en powerfrak. Ja. Nogle gange får far også en ostemad. Babu. Jeg vil sige fiu, fiu. Og der er en, der kører lastbil her. Hvad er det, han har med bag lastbilen? Det er polis, en hest, et får og en hund. Ja, det er rigtigt. Nej, det er en kat. Er det en kat?